Ja. Ja, okay. God dag og velkommen til Rikke og Isabellas something et eller andet. Yes. Vi befinder os på stadion i byen, hvor jeg bor, på Fyn. Og her har vi en masse træer. De er meget flotte. Kom, vi bevæger os videre. Kom. Kom nærmere. Kom nærmere. Og hernede har vi stadion og mennesker, der vi snakke på vej hjem. Og en vindmølle og en masse andre mærkelige ting. Ja, men i dag har Rikke og jeg taget nogle rigtig fine billeder. For det er sådan noget, vi bare kan. Nemlig. Yes. Nå, men så laver vi videoer, og det er bare skide hyggeligt. Yes, hej.